Her er en øvelse til at få gang i fodens led. Vi holder forfoden i gulvet og får hælen til at bevæge sig. På den måde så bliver foden ligesom vredet, og fodens 33 led bliver masseret. Det eneste du skal gøre, det er at læne dig mod en mur og bøje knæene ind til hælene løfter sig af gulvet. Så jeg løfter ikke min hæl op med vilje med mine lægmuskler. Jeg bøjer bare knæene og læner mig frem. Når jeg er i den position, så begynder jeg lige så stille at bevæge knæene fra side til side. Og det får min fod til at vride sig. Øvelsen kan laves på to ben. Men du kan også, hvis du har en fod, der særligt skal have fokus eller mobilisere, så kan du læne dig frem på kun et ben og lave øvelsen der. Og jeg tænker ikke så meget på at rotere knæet, som bare at svinge hofterne fra side til side. Jo tættere du er på væggen, jo nemmere bliver det. Så hvis du træder længere væk, så vil der komme mere vægt ned igennem dine fødder. Så bestem selv, hvor meget knald du vil have på øvelsen, ved at justere afstanden ind til væggen.